hvor man kan sige, her får vi virkelig glæde af Storebæltsbroen? Jo, jeg vil da tro, at hvis den her film, den skulle kunne vises i aften et eller andet sted, så kunne du fantastisk hurtigt få den sendt afsted til København. Det kan vi godt. Der har vi sådan en linkstation her i Jylland, vi kan gøre det direkte på. Det hjælper ikke rigtigt. Ja. Er der ikke andet sted, hvor du ligesom kan sige, her bliver danskerne altså lykkeligere? Det ikke. Men jeg er sikker på, at der er masser af områder, som hvis du nu tager sådan noget som mælk, så er det mælk, man bor i København, det er jo produceret herovre og bliver sendt over og fordelt. Der er jo ikke ret meget mælkeproduktion, for eksempel. Nej, fra Sjælland. Nej, men frisk mælk fra Jylland, det vil kunne nå hurtigere frem. Frisk mælk, altså vi skal jo ikke have det før om morgenen alligevel. Det bliver jo sendt over om natten. Jamen altså, nu spørger du om en ting, ja, som er frisk. Men der er jo ikke nogen københavner, der brokker sig om, at den ikke er frisk. Det er fordi, de ikke kender andet.